I dag der vil jeg snakke lidt om min vandkøling. Eller vandkøling, jeg gerne vil have lavet i min computer. I skal selvfølgelig have de her fejl med, at jeg sidder og laver det sådan der jo. Jeg er træt af, at min computer står og larmer, og jeg synes, man kan høre det meget i mine optagelser, når jeg laver YouTube-videoer. Men også når jeg sidder og skamer og tænker, så synes dem, jeg snakker med, sådan noget, at der er noget baggrundsstøj fra mig, fra min computer. Og det vil jeg egentlig gerne rette op på, så jeg har været ude og investere sådan et H107 fra Corsair vandkølingssystem. Det er et lukket system. Det er ikke ligesom i gamle dage, hvor jeg byggede vandkøling i sin tid, hvor vi byggede det forbundet af selv med egen pumpe og helt lortet. Det var en plan, jeg ville have lavet sådan et system igen, jeg tænkte, det er det jo nemt at prøve af, og så ser jeg, om det er noget, der fungerer, som de lover. Umiddelbart så skulle det være et okay set. Jeg er selv spændt på at se, hvor meget det kan give. I hvert fald er støjen herinde. Temperaturen den er bare, den ligger på nogenlunde det samme som en standardtemperatur, så har jeg ikke været. Det er nu mere for på grund af støjniveauet, at jeg overvejer at prøve det her. Så lad os få den over bordet, og så se, hvad den indeholder sådan en kasse her, fordi jeg er lidt spændt på at se, hvordan det er i dag med de her færdesystemer. Nå, jamen lad os se, hvad sådan en kasse her indeholder. Som sagt, jeg har stadigvæk ikke fået min stanekniv, så vi må bruge den lille skruetrækker her. Så den ikke kan være i filmen her. Så der var lidt der. Åh, så skulle det være til at pille af her. Spændt på det her og se, hvad der er i. Så skulle jeg det her. Der er ikke noget brug til. Og der sidder der noget her, og vi skal have åbent. Sådan der. Oh, jeg skal lige have flyttet lidt på mikrofonen, mens sådan er det jo, når vi optager. Vi skal jo gerne kunne høre, hvad jeg siger. Sådan der. Så har vi flyttet den på plads. Lad os se, hvad der er i. Vi starter først og fremmest med manualers. Og der står lidt om, hvad den det hele, hvad det indeholder. Og ja, mountain brackets og sådan noget. Så, men ja, lad os se, hvad der er her i. Lad os se. Ja, væk, hvad der er. Der har vi ikke noget brug til. Væk. Og hvad har vi så her? Der har vi simpelthen køler. Og der ligger her. Det er adskiller. Væk med den. Og det er så midt i fire ben, så det er jo enten direkte til bundkorten, men vi ser, om der ikke er nogen stikker i. Ja. Føles som gode lejer i hvert fald. Og lad os lige prøve at få taget tingene ud her stille og roligt, og så se, hvad der er her i. Og så 220, og hvad har vi her? Der har vi simpelthen alle beslagene til montering af enten til Intel eller AMD, og så perfekt. Og så har vi simpelthen kølerhovedet her. Nu skal vi lige have lige her, så vi kan se, hvad det er. Så ser vi, hvad der er i. Ja, den passer da ikke rigtigt herpå. Det er sådan, der falder af. Sådan der. Og lige beskytter hovedet og tager med, hvad det hedder. Kontaktterminalen, der sidder herpå. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, det her terma. Eller hvad det er. Creme. Jeg prøver at få radiatoren op. Og det var, hvad der faktisk var i kassen. Så jeg smider lige til side her, og så har vi systemet her. Sådan der. Meget enkelt system. Altså blæserne her, dem skal jeg jo have monteret fast på køleren her. Dog undrer det mig, at der ikke er nogen ledninger med. Jo, der er det de her, undskyld. Så man kan samle blæserne i et stik på bundkortet, som til fan til blæseren her. Jeg går ikke ud fra, at den her, den skal monteres derpå, eller hvad. Det må jeg lige finde ud af manualen, i hvert fald. Det sjove er, vælter vi det hele her, det lille blæserne herovre. Det sjove ved det system her, det er jo, at Corsair-logoet her, den her ring, den kan du udskifte på en eller anden måde med at komme ned og få fat i den. Det kan jeg ikke engang lige nu. Jeg ved ikke lige, hvordan man får den af. Og så skulle logoet her i midten være lyst op. Så, men jeg har med at lave en timelapse-video, hvor jeg skiller min computer ad og samler den igen med at montere det her vens. Så I kan få en idé om, hvordan det sådan system her det bliver monteret. Det skulle være
meget, meget enkelt. Altså, der har nogle bagplader i posen her. Alt efter hvad CPU du kører med, som du skal benytte dig af. Så du så får spændt kølehovedet fast på CPU'en. På sådan en sjov måde. Nu må vi se. Det er lang tid siden. Jeg skal lige have læst manualen igennem her og se, hvordan den er. Hvordan det fungerer. Men der er også afstandsskruer, og der er forlængelsesskruer her, og der er fingerskruer her i også, og der er til, ja, og her har vi noget, ja, lige nøjagtigt. Adapterkabel, så vi har begge blæser på ét stik nede på bundkortet i stedet for to. Så det var dejligt. De er sjældne, men jeg har set dem, så det er en god ting. Ned i her igen, så vi samler på. Så. Men så kunne det da godt være, at jeg skulle finde nogle andre blæser end dem her, der er lidt mere, hvad man siger, fancy. Måske. Det ved jeg ikke. Hvad synes I? Til starten med at montere i hvert fald dem her, så må vi se, hvad vi ellers kan finde på. Så lad os få pillet computeren fra, og få skilt den ad, og få sat det her i, og så se, hvordan det kører.
Så fik vi samlet vendt vandkøling. Desværre gik det hele optagelserne tabt, så ja, I må nøjes med de få optagelser, I lige har set her, og nu, de to billeder, jeg havde før og efter af vandkøling her. Altså, jeg synes bestemt herinde, der er blevet mere ro på herinde i rummet, så endnu en gang. Hvis der er, kommenter ned i kommentarfeltet, hvis I har noget at kommentere eller spørgsmål, så er I velkommen til at kommentere på det og stille dem. Ellers så er der ikke så meget andet at sige end tak for den her gang, og vi ses. Yeah.